Nu der skal jeg ind og overraske The Five. De har skrevet en sang, der hedder Tænk dig om. Og jeg har selvfølgelig fundet på en snedig plan til at fortælle dem, at de skal være med i MGP. Men inden jeg gør det, så lad os lige se, hvordan det gik til audition. Jeg hedder Alma. Og jeg hedder Freja. Jeg hedder Esther. Jeg hedder Signe. Jeg hedder Andrea. Og sammen er vi The Five. Vores sang den hedder Tænk dig om. Den handler om, at man skal huske at holde sine aftaler. Og man ikke skal svigte hinanden. Og tænk sig om. Tænk dig om, før du svigter mig. Klar til at komme op på en scene og fyre den af. Altså, man kan jo se på jer, I elsker at optræde. Hvis vi kom med i MGP, jeg vil virkelig sådan, jeg vil ikke kunne bestå det. Ja, yeah, det vil jeg betyde altid. Jeg vil helt sikkert meget ændre det. Vi vil rigtig gerne være med. 100%. Herinde, der sidder The Five, og jeg er så klar til at overraske dem. De har noget morgensang nu her, og så skal de se en omgang Ultralyt, hvor jeg har lavet et lidt anderledes indslag. Men vejret, det er ikke det eneste vilde i den her omgang. Nu, der skal vi en tur til Ulebølle, hvor der sker noget lidt usædvanligt i dag. Ulebølle, det er en by, der ligger i det sydlige Djursland. Der er ca. 1.500 indbyggere. Her, der kan du blandt andet tage i Mols Bjerge. Du kan besøge Kalo Slotsruin. Det er lige om lidt. Friskole, hvor fem af eleverne, de har... Der er faktisk bare lige nogen, jeg skal snakke med i dag, og det er nogen, der hedder The Five. Hvor sidder de henne? Vil I komme ned til mig måske? Det er bare fordi, jeg har en lille nyhed til jer. Ja. I skal simpelthen være med i MGP 2013. Kæmpe stor tillykke! I græder helt. Er det fordi, I er kede af det, eller? Er det fordi, det er glædestår? Ja! Ej, der er altså en, der er helt ked af det over. Men jeg har lige sagt, det er glædestår. Men skal vi ikke bare lige alle sammen give The Five en kæmpe stor hånd? Hvis du heller ikke kan vente med at se MGP den 18. februar, så skal du altså bare lige over på DRTV. Så nemt er det. Det er lige her.